可以再试一、二、三。Mig og min lille søster, vi har haft meget tæt forhold til hinanden. Og vi elsker hinanden rigtig, rigtig meget. Simone, hun er en af de bedste lille søstre, som man kan finde. Hvad er det? Ej, jeg får ham, Lasse, dreng, det er. Jeg får Simone. Oh, shizzle. No! Oh, shizzle. Hvad så, Lai? Hvad så? Hvad så? Du har cigaren. Ah, det er dejligt at være indenfor. Det er herinde, vi holder til. Det er det. Dejlig sommerhus. Men. Dejlig sommerhus. Dejlig sommerhus. Dejlig sommerhus. Men. Det her er også vores brødområde. Ikke, Lasse? Jeg elsker dig, Simon. For fanden. I've got a new song. I present to you, oh, like it, that's right. Oh, like a track. Oh, like it, I do it like a track. With me, oh, like it, I do it like a track. One more time. Oh, like it, I do it like a track. Once again. Oh, like it, I do it like a track. Just you. You and you and you and you and you.
Place, oh, like it, do it like a track once again.